Hej, her er en lille guide til, hvordan du kan lave en problemformulering. Alle kan lave en rigtig god problemformulering, hvis de følger den her guide. Værsgo. Ja, hej, jeg hedder Claus. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om, hvordan det er, at man kan opbygge en problemformulering til de her naturfagssynopser. En problemformulering består af to elementer. Den består dels af en ramme og dels af en undren. Rammen er der, hvor jeg beskriver over, hvad det er for en kontekst, jeg snakker ind i, og undren er det, som der i virkeligheden er det problem, som er inde i den ramme. Det betyder, at når jeg rent sprogligt flytter undren ind i rammen, så opstår der en problemformulering. I forlængelse af det, jeg lige har vist jer, så vil jeg komme med et eksempel på her, hvordan det er, at det konkret kan se ud. Rammen er i det her tilfælde med udgangspunkt i samfundets vandforsyning, og min undren er, vil vi se på, hvordan vi kan spare på vandet. Jeg har altså en ramme og min undren, og når jeg kobler det sammen, så opstår min problemformulering, der kommer til at lyde: med udgangspunkt i samfundets vandforsyning vil vi se på, hvordan forbrugerne kan spare på vandet. Ganske udmærket eksempel på en problemformulering, der både rummer noget kommunikativt, der rummer en perspektivering, og ikke mindst en rigtig masse gode praktiske forsøg. Og det er dem, I skal huske også at få med i jeres dels synopse, men også i jeres fremlæggelse til den store fest, nemlig eksamen. Nu skal du til at lave din egen problemformulering. Til det, så er der nogle hjælpespørgsmål her. Læg mærke til, at der er en ramme, og der er en undren. Et eksempel på en problemformulering med udgangspunkt i de her hjælpespørgsmål kunne være: hvordan kan det være, at vores biler stadig kører på fossile brændstoffer, når vi ved, at det skader drivhuseffekten? Et andet eksempel på en problemformulering kunne være: når vi ser på den teknologiske udvikling, hvordan har den så hjulpet os, og hvordan har den gjort vores hverdag nemmere? Det kunne være en problemformulering, der handler om vedvarende energi. Er det rigtigt, at vedvarende energi ikke kan opbevares, og hvordan løser vi det problem? Rigtig god fornøjelse med at lave en god problemformulering. Og husk, når du har lavet en god problemformulering, har du lavet et godt udgangspunkt for en god opgave. God fornøjelse.